på mine ben til. Du skal bare sætte dig først. Du skal jo meget lavere. Klar, så. Ja. Så. Okay, så skal du hoppe. Du skal tage mig. Det kan jeg sagtens. Kan du sagtens? Ja. Okay. Sidder vi? Kan du, Martin? Ja. Sidder vi? Au. Ja. Awesome! Awesome! Jeg håber, han har, eller hun har det. Okay, skal jeg hoppe ned? Og så skal vi se. Hvordan kommer du ned? Ej, det er så fucking. Åh nej, jeg siger, falder. Nej. Er du sikker? Okay. Ah. Han er tæt.